Hvad fanden er det, der foregår? Men også meget homoseksuelle, ikke? Men altså, homoseksuelle er jo skide liderlige, altså. Kan I have det godt? Vi går lige ud og ordner den ude bagved, ikke sandt? Jeg går ud og giver hinanden en tur, ikke? Tror I ikke sejler på grund, ikke? Ui, hvor søde og dejlige og liderlige ud af sig. Nej, og søde Paul og jeg, vi er på fattigdomsresearch inde i byen. Ja. Det er derfor, vi render rundt med en pose fra Møllers kiosk. Skægt, at Danmarks rigeste mand har en butik for alle de fattigste. Det er virkelig en frygtelig butik, altså. Nej, men vi har købt lidt sager i Møllers kiosk, fordi vi elsker at give gaver, ikke? Ja, og så mødte vi søde Stig Elling nede ved Starsborg, ikke? Og så sagde han, der var homofest heroppe, så skulle vi sgu op og kigge. Vi hørte noget om, at der er darkroom. Nej, skal vi ikke lige skåle for darkrooms? Ja. Skål for darkrooms! Jeg skulle lide. Nej, men altså... Ja. Skal vi ikke... Hvad siger du? Tag en homo-quiz? Ui, nej, det lyder som en dejlig idé. Ja. Er I med på en homo-quiz, alle sammen? Ja. Så skal I tage taget af. Nej, det altså, er vi elsker at quizze, Fritz og jeg. Vi går altid rundt med en quiz i lommen. Og her har jeg en bøssequiz. Nej, og så reglerne er simple. Vi stiller et spørgsmål. Kan man svare, så svarer man. Er det korrekt, får man præmier. Er det forkert, skal man tage tøjet af. Er alle med på reglerne? Ja. Så tager vi første spørgsmål. I hvilket årstal blev Axel og Ejgil til Axgil? 89. Hvad? 51. Jeg præciserer lige spørgsmålet. Det er højst sandsynligt korrekt, men altså... Hvilket årstal indgik de registrerede partnerskab? 89. Kom herop. Kom herop og tag taget af. Kom sæt væk. Han er så fuld, at han ikke kan gå. Ui, nej. Hvor ser du dig, Nej, det er enkekejserinde, om jeg må bede. Jeg er ved enkefru. Og du blev enkefru? Ja, min mand er jo død. De ved ligesom lille mor i Matador. Det er jeg ked af at høre. Så... Det skal de overhovedet ikke være, de er. Hvis du lige holder... Det er ikke vant til at holde til det. Når nu din mand er gået bort, så får du lige en... Det ligner enkens trøstkasse. Det er bare 10 små cykelmænd. Man kan måske også bruge den til andre ting. Er det en tarmrense, siger de? Det bestemmer du selv. Ja, sådan har jeg sgu aldrig fået den før. Nej, så er du skæv. Du får også en dejlig Rexona Woman. Last 48 hours. Jeg bliver så frygtelig tør i tarmen. Og søde. Enkekejserinde. Hvad? Enkekejserinde. Enkekejserinde, søde enkekejserinde. Du vinder også et gavekort. Vi går altid rundt med gavekort, ikke? Du vinder, søde, 3 ugers hyggeligt kroophold på dobbeltværelse med Jim Lyngvild oven for Bugarbød fra Vestjylland. Og så vinder du altså også, når du er så sød, 3 timers voldsom oliemassage ved kulturminister Uffe Elbæk.
kaffe.